Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag så står jeg ude foran et hus, og jeg skal ind og spille guitar. Jeg har vundet et gavekort. Og på gavekortet, der står der en times gratis guitarundervisning på valgfri guitar fra vores showroom. Damn. Det må vel være her, tænker jeg vel. Ja, jeg kan se, der står Ventura Guitars. Og det gør der også her. Perfekt. Det glæder jeg mig sgu til. Jeg har sgu aldrig prøvet at rigtig spille guitar før, så det bliver sgu en oplevelse. Det må nok være her. Se, gavekort. Goddag. Goddag. Jeg har et gavekort. Yes, så. Lad mig se. En times gratis guitarundervisning på en valgfri guitar fra vores showroom. Jamen, det må være her. Ja. Kom indenfor. Tak. Showrooms her. Som du ser, så er der lidt forskellige ting her. Vi her ved Ventura Guitars, der vi har faktisk Danmarks største udvalg af de her lidt dyre og lidt bedre guitar, ikke? Og det her, det er vores showroom, og vi har flere guitar sådan lidt rundt omkring, og vi har altid over 50 rigtig, rigtig fede håndbyggede guitar fra USA. Jamen, det er godt nok... Du har godt nok et stort udvalg, og det er godt nok nogle dyre guitar, du har der. Det koster de billigste, måske lige en... små 10.000, og så op til... 100.000. Ja, den, og det er endda billig sat, den burde have kostet 150.000, men den er på tilbud. Den er på tilbud. Det kan vi godt sige, ja. Jamen, men jeg har jo altså meget god begynder guitar her til sådan en som dig. Du har jo ikke spillet guitar før, eller hvad? Nej, det har jeg sgu ikke. Ja, fordi ja, det her, den er ret god. Ja, det er så en af de billigere her, ikke? Der er ingen tvivl om, at den klarer opgaven. Men 5.500. Ja, det er jo et tilbud. Ja, det er rigtigt. Jo. Jamen, hvad med den der dyre så? Altså, nu står der jo på den her, det her gavekort her, ikke? Jeg fik jo det her gavekort, hvor der står valgfri guitar. Ja. Ja. Jo, valgfri, men jeg synes måske nok lige, hvis du skulle den dyre. At, prøv at se, det her, det er jo den dyre herover. Ja, det er jo så vores Stevie Ray Vaughan udgave, den der, som... ja, der findes faktisk kun 235 i hele verden, så det er jo derfor, at de er lidt småpeberet, de der. Selvom, ja, vil sige, at 100.000 er ret billigt sat for det. Shit, den tager jeg. Er du sikker? Altså, den her er faktisk bedre at starte på, vil jeg sige. Jeg snupper sgu den her, det gør jeg sgu. Yes. Jeg kan se her, der står Lenny Strat på den her. Ja, altså det er jo sådan fint at starte og kaste den der, men Stevie Ray Vaughan, han gav den sådan øgenavn Lenny, fordi at han rent faktisk opkaldte den der efter hans kone tilbage i tiden der. Så den kom til at hedde Lenny, og den du har der, er jo altså, du skal først passe lidt på den, ikke? Det er faktisk vores dyreste guitar her hos Ventura. Og den er lavet fuldstændig ligesom Stevie Ray Vaughans guitar. Spændende. Ja. Jamen, det bliver sgu sjovt at prøve. Det glæder jeg mig sgu til. Jamen, så er det bare at sætte den til forstærkeren, og så lad os afprøve den her ballade med jer. Og så. Nå, har du ikke spillet meget før? Never ever. Altså, jeg... Nybegynd. Ja, men jeg har sat den til nu, og nu... altså, jeg kan ikke høre noget. Jamen, du skal skrue op for den. Det er min første lektion på en 100.000 kroner dyr guitar. Jeg tror altså aldrig, at jeg har haft nogen elever, der har siddet med den der, som ikke har spillet før. Nu skal du godt nok passe på den. Jeg er jo den, jeg vil være den nye Justin Bieber, det er derfor. Ja, jeg synes du vel egentlig også, du ligner ham lidt. Gør du det? Jo. Ja, nå. Der er mange, der siger. Jeg gerne spille noget Justin Bieber. Noget... Justin Bieber? Ja. Ja. Man starter jo ikke, når man spiller guitar, med at spille Justin Bieber. Altså, jeg vil sige, man starter med at sådan lære nogle akkorder. Ikke? Okay. Nå. Jeg kan lige lære dig en akkord her. Den er ikke så svær. Den hedder D. Ja.
Sådan her skulle det helst lyde. Skal vi tage en G? En G. Der på den ser sådan her ud. Ja, det lyder jo faktisk overraskende godt. Det træmmer nu. Pas nu på, det er jo en dyr guitar, det der, ikke også? En akkord her, så skal du se. Og så skifter vi. Elever, der har været ringere. Ja, og så op i den. Og så. Ja, så. Man kan også bare. Og så skifter vi. Nu skal vi jo huske at spille det rigtigt her. Ja, nu er du så ligesom en akkord bagefter. Prøv at kigge her. Og med de der to akkorde, der er den så til at spille helt enkelt. Når du så kommer igen i næste uge sikkert, så koster det jo penge at få lektion. Det skal jeg jo bare lige sige her. Vi tager jo lidt for vores ulejlighed her, ikke? Og så må du have din egen guitar med, og man kan jo også købe, hvis det er, ikke? Jeg kan faktisk spille noget, kommer lige i tanke om. Nå, hvad er det så? Så du kan den simpelthen i flere oktaver, og det er jo helt fantastisk. Hvad er nu... Jeg vil bare lige sige noget, at den her guitar, du siger, den koster 100.000 kroner. Det er kun 100.000. Kun 100.000. Ja. Hvordan kan det være? Altså, jeg tror, jeg vil spille godt. Det lyder jo ikke godt. Det gør det jo ikke. Nej, men uanset hvor dyr en guitar er, får du da ikke sådan set til at lyde bedre, men altså... Jamen, den er jo heller ikke flot som sådan. Altså, det er den sgu ikke. Det ligner, den er... Det er en utrolig smuk guitar, og prøv at se, han har skrevet noget til konen der bagpå med tus, kan man sige, altså, her. Ikke? Det er jo sådan lidt, og den kommer i en stor, flot kasse også, så man får lidt for sin penge, det gør man. Det ligner, at den er slæbt efter en lastbil eller sådan noget. Ja, så. Ja, det er sgu. Det var alt for nu. Mine fingre kører faktisk allerede rundt nu, så det er lidt træls, men det er jo en del af det. Ja, ja. Pas nu på guitaren. Ja, men jeg passer på guitaren. Bom bom bom. Konnichiwa, messi rom bom bom.